Et meget fleksibelt angrebsspil, det er interessant at se. Og her har vi Granhus igen, der er isoleret op foran og bliver også brugt i situationen. Og ser vi altså igen André her, målscoren for første halvleg, som måske ikke er, nok er banens mindste spiller, men han er enormt kropstærk, og han får også væltet her, og som du også sagde før, screener sine forsvarsspillere rigtig, rigtig godt. Her er vi situationen, hvor han går på. Ja, de har det overtag, de har det overskud, der skal til, og de jobber fortsat rigtig godt, men vi kan også se, at de er hårdt trængt. Bruno Bender spillede rigtig flot her også. Den lille offensive midtbanespiller for Peregrinos. Det er også super fint spillet Bende på André, og det bliver slået indlæg igen. Han arbejder så stenhårdt for at forhindre dem i at score, så er det er enormt svært at udføre i praksis. Der er selvfølgelig nogle hold på allerhøjeste niveau. Vi snakker før om det der spanske hold, der var her i finalen, som kommer fra Madrid. Der kender vi jo Real Madrid på allerøverste hylde, som er vildt dygtige til. Der har nogle spillere som Ronaldo, der på egen hånd kan gøre nogle ting. Og det er bare de få hold, der har det, fordi det er så svært at arbejde så hårdt defensivt. Og så være i stand til med præcision og med mange berøringer og få nogle spillere med frem og få etableret noget modangreb. Enormt mange sociale aspekter i det også. Altså, folk snakker på kryds og tværs af nationer og religion og alle mulige ting, og den er nye venskaber. Så det er på alle mulige måder været en helt fantastisk uge. En lige affære. Davi, vem! Vem atrás, atrás! Aí, Furik! Og fin kombinationer og et fremragende mål.